I dag der er det hele lidt håndholdt, for det var slet ikke meningen, at det her det skulle være dagens eller ugens video. Men jeg sad og strikkede, og så tabte jeg mit garn ned i min kaffekop, og så kom der kaffe på. Og så kom jeg i tanke om, det faktisk er et trick, jeg har ville dele rigtig, rigtig længe. Det her trick det gælder uanset, om du har spildt kaffe på dit garn, eller på noget strik i det hele taget. Skyl med koldt vand, gnub ikke, så viser jeg lige nu her, hvor super let det er at få kaffen af, og det handler altså om at få det gjort så hurtigt som overhovedet muligt. Kender du det, at garnet det røg lige ned i kaffekoppen, og nu er der både kaffe og mælk på? Mit allerbedste trick til dig, det er at så snart det er sket, så tænd på den kolde hane, og så bare ind under og skyl godt. Nu er det heldigt, at det bare var sådan en lille nøgle her, der røg i, men du kan også sagtens gøre det med et stort nøgle. Og når det ligesom er skyllet af, så krammer du bare. Så kan du strikke videre med det våde garn, eller du kan lige lade det ligge og tørre. Hvis du har gulvvarme, kan du bare lægge det på dit gulv eller på en radiator.